Så har jeg pakket alting. Og nu ser knallerten sådan der ud. Færdigpakket. Nærmest klar til at køre. Det er fandme abstrakt. Det er virkelig abstrakt. Bare mig og den der til Rusland. Det virker som en virkelig åndssvag idé. Idiot. Christian, det hed min onkel, som døde i efteråret, og som rigtig gerne ville, eller håbede, han levede længe nok til at høre om rejsen. Det gjorde han ikke. Men nu er han med i hvert fald. Vi ses alle sammen. Hej. Hej, Charlie. Hej alle sammen. Her begynder den længste knallertur, jeg i mit liv har været på. Og jeg har været på en del efterhånden. Den første knallertur, der gik til Fåborg, her fra mit kollektiv De Sydvendte Spande på Østfyn. Den anden tur, den gik til Iran. Den tredje tur gik til Syrien, sammen med min kæreste. Og den her gang, den fjerde gang, har jeg sat kursen imod Rusland. Og ikke bare den korte vej til Rusland, hvor man kører østpå ind igennem Polen, men den lange vej, den virkelig lange vej, hele vejen ned til Mellemøsten, helt over til Kinas grænse, og så på en eller anden måde ind i Rusland nede sydfra. Hvordan det kommer til at gå, det må I jo se med her for at finde ud af. Men en ting kan jeg allerede nu afsløre. Og det er, at noget af det hårdeste og sværeste, jeg kom til at opleve, det skete allerede efter en dag, efter 40 kilometer lige syd for den tyske grænse. Så udover at jeg punkterede i går, hvor mit dæk eller min slange nærmest eksploderede, så har jeg haft en forfærdelig nat i teltet der. Jeg vågnede klokken 4 og havde så ondt i mine skuldre, at jeg vågnede af det. Og så spredte det sig til lungerne, så nu har jeg sådan en, hver gang jeg trækker vejret, så gør det ondt. Her løb mit kamera desværre tør for strøm, så jeg fik ikke filmet, da jeg kravlede ind på hospitalet i Gustrå klokken 7 om morgenen. Jeg blev hurtigt indlagt på skadestuen, hvor de tog alle mulige prøver på mig, men de kunne ingenting finde, så de udskrev mig allerede efter et par timer. Jeg kravlede over i kantinen, hvor jeg lå henslængt hen over et bord og græd over mine smerter i mine lunger og mine skuldre. Jeg kunne på ingen måde fortsætte. Jeg havde det så håbløst, og der var så koldt, og der var så langt tilbage på den her tur. Jeg var kun kommet 40 kilometer. Min kæreste var i telefonen og sagde, at hun ville komme og hente mig med det samme, hvis det var det, jeg havde behov for. Hun ville komme med bil, og hun ville komme med trailer, og hun ville bare hente mig. Jeg var meget, meget tæt på at tage hjem. Men jeg kravlede tilbage på skadestuen, bad dem om at hjælpe mig, og de sprøjtede noget smertestillende direkte ind i min blodåre. Og så fik jeg det meget bedre. Og næste dag, da jeg vågnede, havde jeg det mirakuløst bedre. Så jeg rejste videre, selvom at jeg på det her tidspunkt nok allermest havde lyst til bare at tage hjem. Nå, det her det er sted nummer 5, jeg er i dag, for at prøve at finde en ny slange. Så nu prøver jeg. Great success. Det lykkes. 2 styk, så kan jeg køre sikkert. Punktere sikkert. Eller, ja, ikke jeg har lyst til at punktere. Så er det videre.
Fuck, det har sgu været en kold nat i nat. Der er helt fugtigt her på indersiden af teltet. Alt er bare vådt herinde. Min sovepose er våd og sådan noget. Det må være fugt fra mine lunger. Men det virker til at være en flot morgen, tror jeg. Jeg vil lige kigge ud her. Se alt den dejlige frost. Nå, men så må vi jo se, om vi kan komme videre. Vejret er godt i dag. Der er ikke så meget vind, og solen skinner. Den lille vrede sol. Nå. Nu se, om vi kan få startet den her kolde knallert her. Det er godt. Fedt. Jeg kan ikke se speedometeret, og det er helt frosset til. Nå, men der er nogle folk her ved motorcykelforretningen, som har sagt, at de har en ven, der arbejder på en café nede i Brno, som er den store by, jeg kommer til her i Tjekkiet. Og han måske har et sted at sove til mig. Så det vil jeg prøve. 5 minutes and then we go. Ja, it's okay. Og så fik jeg lov til at sove på bikerbaren her. De synes bare, det var fedt, der kom en ung fyr på en form for motorcykel. Så nu kan jeg sove ovenpå, når festen i aften er slut. Skål. Alright, Czech Republic. Here we go. Jeg havde mistet meget tid allerede på grund af min sygehusindlæggelse. Og så fandt jeg desværre ud af, at jeg havde glemt min registreringsattest hjemme i Danmark. Så jeg måtte vente 3 dage på bikerbaren Unleaded Coffee i Tjekkiet, før at min registreringsattest kom med posten. Og jeg fik den, og jeg satte kurs mod mit næste mål, så var Bulgarien, hvor mit skib over Sortehavet ville sejle fra. Nå, det griner den. Jeg kom lige kørende forbi på den her vej i Slovakiet. Så kunne jeg genkende det her autoværksted. Lige nede ad vejen dernede, der punkterede jeg, da jeg var på vej på knallert til Iran for 5 år siden. Og der hjalp gutterne derinde mig med at reparere mit dæk. Det er en underlig ting, det der med, at de her steder jo eksisterer, selvom jeg ikke er her. Eller jeg ved ikke. Det lyder måske lidt åndssvagt. Men knøjservice. Tak for jeres tjeneste. Så er vi i Beograd. Det regner. Jeg tror, jeg har sovet 10 timer. Og nu stopper det måske. Nej, nok ikke. Der er 100 km til færgen i Burgas. Så medmindre der sker noget mega uheldigt med den her knallert, så
virkelig flot her. Der er strøget med de her lyserøde plantager i hele den her dal. Kan jeg vide, hvad det er for noget? En lille bi? Nej, der er fyldt med bier. Det er dejligt at se. Sortehavets kyst. Pissekoldt vand. Det er som en dejlig dansk sommerdag. Der ligger mit skib. Lige derude. Sportspladsens kæmpe store reklameskilt, hvorpå der står WinBet. WinBet.bg. Et stærkt insinuerende navn om, at man kommer til at vinde, når man better hos WinBet. Og jeg kørte ombord på skibet. Og så stævnede vi ud over Sortehavet. Bare mig, 80 lastbilchauffører, en helvedes masse sprudte cigaretter med kurs mod Georgiens kyst.